Der findes mange forskellige love og regler for ventilation i bygninger. Vi har taget et lille udsnit af dem. Enfamilies huse kan ventileres ved naturlig eller mekanisk ventilation. I beboelsesrum, såvel som i boligen totalt, skal der være en udelufttilførsel på mindst 0,3 liter i sekundet per kvadratmeter opvarmet etageareal. Køkkener skal forsynes med emhætter med udsivning over komfur. Ventilationsanlæg til forsyning af en bolig skal udføres ved varmegenvinding med en temperaturvirkningsgrad på mindst 80%, så maks 20% tab. I andre beboelsesbygninger end enfamilieshuse med naturlig ventilation gælder der udover funktionskravet i stykke 1, at boligenhedens grundluftskifte skal tilvejebringes med et ventilationsanlæg med varmegenvinding, indblæsning i beboelsesrummene og udsugning i bad, WC-rum, køkken og bryggers. Om sommeren kan indblæsning erstattes af udlufttilførsel gennem vinduer, udluftsventiler og lignende. Vi har fået til opgave at lave et ventilationsanlæg i et hus. Vi har startet ud med at finde ud af, hvor mange kvadratmeter vi har at arbejde på. Det har vi gjort ved at måle selve husets sider op og finde ud af, hvor mange kvadratmeter vi har arbejdet med i alt. Udover det har vi sørget for, at vi kan se de forskellige værelser, størrelser, så vi kan finde ud af, hvor mange kvadratmeter vi har arbejdet med, og så hvor mange kubikmeter luft i timen, der skal kunne blæses igennem de her rum her, for at det bliver optimalt derinde. Vi har ved hjælp af disse formler fundet ud af, hvor meget luft der skal være i hver enkelt rum. På værelse 5, som har en areal på 15,5, har vi taget 4,92 og ganget med 3,12 meter. Det er så lige med de 15,35 rundt op til 15,5. Og så har vi så en formel, der hedder 15,5 gange med 0,3 kubikmeter i timen gange med 3,6 lige med 17 kubikmeter i timen på værelse 5. Og de formler har vi så brugt i hele huset. Udover at finde ud af, hvor meget luft vi skal bruge i de forskellige værelser, så skal vi også finde ud af, hvor vores dimensioner for vores rør i forhold til, hvor meget luft vi skal pumpe ud og ind af huset. Og det har vi gjort ved hjælp af den her tabel. Som man kan se, der er den anden nederste række her, den tæller 1000 kubikmeter. Så for at finde ud af vores dimensioner, så skal vi enten dividere vores kvadratmeter antal med 1000, eller gange det her 0,05 med 1000 for at runde op til cirka de kvadratmeter vi har. Den kan mindst gå ned til 50 kvadratmeter, så den vil aldrig komme højere op end de 50 kvadratmeter lige i vores hus. Ved hjælp af vores før nævnte formler har vi fundet ud af, hvor meget luft vi skal pumpe ind og pumpe ud igennem huset. På de her billeder kan man se et aggregat, eller hvad man siger, der kan måle de her hastigheder på de her ind- og udsugningsventiler, vi har på. Lige i det her tilfælde, der kan man se, at vores udsugningskanal blæser eller suger med 120 kubikmeter i sekundet. Og det er selvfølgelig alt for meget, da vi er i køkkenet, og ifølge vores beregninger skal den ligge på 30. Fordi at i hele rummet, stue og køkken til sammen, der kommer vi op på 60 kubikmeter i sekundet. Og derfor skal vi have indreguleret hver sugeenhed og indblæsning og udblæsning, så reguleres sådan, at der er lige meget på begge sider. Altså skal der pustes lige så meget luft ind i stuen og køkkenet, som der skal suges ud. Grunden til, at man vælger at sætte 2
indblæsninger og kun én udsugning, er typisk fordi, at hvis man sætter sådan en over et køkken, så kan hjælpe den med at tage de her overskydende dampe og stege røg og så videre. Og det er derfor, man gør det sådan.